Ja, ja. Ja, vi knippede løs. Vi knippede. Du må... Ej, undskyld. Ham, der sidder ved siden af, han lugter helt sindssygt. Blåbær og ren urin duft. Det er sådan lidt ulækkert. Haps, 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 du. Ej, det bliver rigtig godt. Gider du lige holde den her? Tak. Må jeg grab din ass? Hvor tungen for meget.